Ja, jeg skal nok komme og hjælpe. Jeg tager afsted nu her. Jeg kan være der om en time. Kom. Hej. Hallo? Fuck, det havde jeg glemt. Jeg er der om 5 minutter. Hvad skal du med den? Stop! Stop! Anton! Hvad fanden har du gang i? Du kommer aldrig til min fødselsdag. Hvad? Du kommer aldrig til min fødselsdag! Du sagde, at du gerne ville. Du kom ikke. Du dukkede ikke op. Og jeg er så træt af det! Så træt af, at man ikke kan regne med dig! Du lover, og du lover, du lover til højre og venstre, og gør du. Og du kommer ikke. Du skal jo ikke give dig ret til at bortføre mig på den her måde! Hvad tænker du på, du er syg i hovedet? Og hvad skal du med den kniv?